det ud af dit ansigt. Det stykke, vi skal spille ind på Baggårdteateret, er en nyfortolkning af La Casa de Bernarda Alba. Det er jo en gammel fortælling om, hvordan kvindernes levevilkår var engang, som jo er meget relevant for, hvordan vi har det i dag, og også hvorfor, at der stadigvæk er den her ulighed i samfundet. Jeg synes ikke, det er sporunderligt. Og så prøver vi at, med vores moderne feministiske briller, at give det et ekstra budskab, som Lorca måske ikke tænkte på, dengang han skrev det. Okay, Angustias, hvad sagde han så til dig første gang, han kom ved dit vindue? Og så har vi valgt at bruge noget nymoderne musik, but make it old, noget string version og noget lidt af hvert. Og så har vi været rigtig opsat på at lave en rigtig fed publikumskontrakt, fordi vi har været ude og se nogle rigtig mange stykker, som har været lidt forvirrede, og derfor har vi arbejdet med publikum også, og tænkt meget over, hvad publikum skulle være for stykket. Bernarda, jeg vil hjem!